Jeg har en differentialeregning, og jeg vil starte med at redegøre for, hvad differentialeregning egentlig er, bare sådan helt kort. Og så derfor vil jeg komme ind på differentialekvotienten, og så bruge grænseværdi til at beskrive, hvordan differentialekvotienten bestemmes. Herefter så vil jeg så bevise den afledte funktion til to simple funktioner, og det er x i anden og kvadratroden af x. Og så vil jeg til sidst forklare, hvordan ligningen for en tangent bestemmes, og så komme med et eksempel. Yes. Men differentialeregning, det går først og fremmest ud på at bestemme, hvor hurtigt en funktion vokser eller aftager i et bestemt punkt. Det kunne for eksempel være det her punkt. Med andre ord, så ønsker man at bestemme hældningen af tangenten i det her punkt. Så hvis det her det var tangenten, så det er hældning i den her tangent. Den her hældning, den kaldes differentialekvotienten i punktet, og det skrives f mærke af x. Men hvordan finder man den her differentialekvotient? Jo, man starter på samme måde, som hvis man skulle finde hældningen af en ret linje. Og vi ved jo, at vi kan beregne hældningen af en ret linje ud fra to punkter ved hjælp af den her formel, som hedder a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og den her formel, den kan også skrives på flere måder. Den kan for eksempel også hedde det her. Yes. Sekanten, altså den her linje mellem de her to punkter, den kaldes differenskvotienten. For kvotient, det betyder brøk, og tælleren, det er jo så differencen, altså forskellen mellem funktionsværdierne. Så hvis vi for eksempel havde to punkter her, så ud fra den her, ja, sådan cirka sådan der, ikke? Den er ikke helt ligesom tangentens ligning. Men det er så her, at grænseværdi kommer ind. For hvis man så gør h uendelig lille, den her, gør den uendelig, så kommer den tæt på den her. Så vil sekantens hældning komme til at ligne hældningen i det ene punkt mere og mere. Og det resultat, vi så vil få, det vil så være differentialekvotienten. Så med andre ord, så er differentialekvotienten, altså grænseværdien af sekantens hældning, hvor h går mod 0. Altså grænseværdi, hvor h går mod 0. Yes. Altså hvor afstanden mellem de to punkter bliver så godt som 0. Og det er så det her, vi gør, når vi differentierer. Differentialekvotient, det kan også beskrives som en funktion, der beskriver væksten af en anden funktion. Hvordan ville f mærke af x så se ud, hvis vi nu sagde, at f af x, det var den her funktion, vi allerede har tegnet. Vi kan se, at f af x, som vi kalder den her, den starter med at vokse. Derefter så aftager den, og så vokser den igen. Ved toppunkterne, som er her og her, så hverken vokser den og aftager den. Så her der vil f mærke af x, det vil være lige med 0. Det vil den også være her. Men her, hvor den vokser, må f mærke af x altså være positiv. Hvor den aftager, må den være negativ. Og igen, hvor den vokser, må den være positiv. Så grafen, den vil altså se nogenlunde cirka sådan, og så skal den lige igennem her. Så cirka sådan her ud. Cirka. Yes. Men nu vil jeg så bevise, hvordan differentialekvotienten af to simple funktioner den bestemmes. Så når man differentierer først og fremmest, så der er en metode at gøre det på. Så for eksempel hvis funktionen den hedder det her, så kommer f mærke af x til at hedde det her. Og det er simpelthen fordi, at heroppe der tager man tallet op i potensen og ganger ned foran. Når der så står en konstant af x, så slettes x, og en konstant den fjernes bare helt. Så det bliver altså 2x plus 2. Så det vil altså sige, at f af x er lige med x anden, vil blive f mærke x er lige med 2x. Og det vil jeg nu bevise ved hjælp af det, der hedder
tretrinsreglen. Tager den her. Ved hjælp af tretrinsreglen. Yes. Ved trin 1, der starter vi med at skrive formlen for funktionstilvæksten. Og den hedder det her. Skriver jeg lige hurtigt. x0 plus h. Yes. Og da funktionen jo hedder x i anden, så vil det så blive til i anden. Og når vi så ganger parentesen ud, blandt andet ved hjælp af de her kvadratsætninger, som jeg ikke rigtig vil komme ind på nu, så får vi plus h i anden yes. Og her kan vi så bare se, at x0 i anden, de går ud med hinanden. Dem har vi der. Og så tilbage, så får vi så h i anden plus 2x0 og h. Det er så det, vi har her. Så ved andet trin, der vil vi så finde hældningskoefficienten. Og den her ligning, som vi skriver nu, den beskriver simpelthen hældningen af den rette linje mellem de to punkter. I trin 1, der fandt vi jo altså differens f. Det var jo det her, så det sætter vi bare ind i ligningen. Så det her, det der egentlig vil stå, det er bare det her op i tælleren. Og man vil så kunne sætte h foran, så den vil blive det her. Yes. Og her kan vi så bare se, at h'erne, de går ud med hinanden. Og så tilbage, der har vi så a er lige med h plus 2x0. Yes. Og så det tredje trin. Tredje. Der lader vi så gå Der vil lade vi h gå imod 0, som nævnt tidligere. Så vi skriver lige grænseværdi, hvor h går mod 0. Og det vi fandt før, som var h plus 2x0. Og det vil så give 2x0. Så f mærke af x vil altså give 2x, eller 2x0. Og så dermed så har vi bevist den her. Nu vil jeg så meget hurtigt lige bevise, at den afledte funktion til f af x er lige med kvadratroden af x, det er lige med f mærke af x er lige med 1 over 2 kvadratroden af x. Her der skal man også benytte sig af tretrinsreglen. Det vil jeg gå en smule hurtigt over, fordi nu har jeg ligesom vist det. Det er bare for at vise, at det kan ikke kun bevises på én funktion, men faktisk på flere. Ja, så ved trin 1, der er igen den her formel, hvor vi sætter vores funktion ind. Så det bliver x0 plus h minus kvadratrod x0. Så vi sætter altså kvadratrodsfunktion x, eller kvadratrodsfunktionen ind i den her generelle formel. Ved trin 2, der har vi igen den her generelle formel, som hedder det her. Og der sætter vi simpelthen bare ind og dividerer med h. Og så er vi allerede nået til trin 3. Og der lader vi igen h gå mod 0. Så vi har grænseværdien, hvor h går mod 0. Og så det her, det skal jo egentlig bare sættes ind. Det kan vi også lige hurtigt skrive. x0 plus h. x0 divideret med h. Den her, hvis vi lader h gå mod 0, så vil den her altså gå mod kvadratroden af x0. Og den her, den er jo ikke afhængig af h. Så den vil også bare gå mod kvadratroden af x0. Så det vil sige, at vi kan ikke rigtig se, hvad det her vil blive, fordi at det bare vil gå mod kvadratroden af x0. Derfor så skal vi omskrive. Og det gør vi ved hjælp af den her regneregel.
som hedder kvadratroden af a minus kvadratroden af b. Og den ganger vi med kvadratroden af a minus kvadratroden af b. Og det vil simpelthen, regnereglerne simpelthen siger, at a minus b. Yes, så det vi egentlig gør, det er, at vi ganger i tælleren med de to kvadratroders sum. Der skulle have stået plus her. Det er jo summen. Så vi ganger i tælleren med de to kvadratroders sum. Og det gør vi så også i nævneren. Så den kommer til at hedde x0 plus h minus x0 divideret med h, og så gange med summen, som er x0 plus h plus x0. Jeg skriver det altså bare lige hurtigt. Og det her, det vil give 1 over x0 plus h plus x0. Og igen, de her går begge to mod kvadratroden af x0. Så tilbage, der har vi gør det sådan 1 over kvadratroden af x0 plus kvadratroden af x0. Og det bliver jo egentlig bare 1 over 2 kvadratrod x, eller x0. Så igen, der er det her bevist. Yes. Så til slut, så vil jeg lige... Så er det tangentens ligning. Og hvis man ønsker at bestemme tangenten til f af x i et punkt, hvor at x er lige med x0, så skal man starte med at finde a. Så det har vi også snakket om før, det der med tretrinsreglen. Og det her, det gør simpelthen ved at, som jeg sagde lige før, differentiere f af x. For f mærke af x er tangentens hældningskoefficient. Derefter så findes b, og det gøres ved at finde y først. Altså ved at sætte x-værdien, som vi har her, ind i f af x. Og når man så har y, så sættes både x-værdien og y-værdien ind i ligningen for en ret linje, som jo y er lige med ax plus b. Det sætter vi ind her, og så kan b jo bare isoleres, og så har man alt, hvad der skal til for at opskrive den her ligning. Og jeg kan lige hurtigt tage et eksempel til sidst. Så for eksempel, hvis vi havde en funktion, der hed x opløftet til 1,5 minus x. Og hvis vores x-værdi, den var lige med 4. Så starter vi med at differentiere den her. Og differentiering af det her vil give 1,5 x opløftet til 0,5 minus 1. Så gør vi det, at vi sætter x-værdien ind. Så den hedder f mærke af 4, 1,5 gange 4 opløftet til 0,5 minus 1. Og det her vil give 2. Og det vil altså være vores a-værdi. Nu vil vi så finde y. Så den hedder f af 4. Så hvad den... Nu skal vi huske, nu er det ikke mærke mere, for nu er det bare den almindelige ligning. Så f af 4 er lige med 4 opløftet til 1,5 minus 4, og det vil jo så være lige med 4. Og her har vi vores y-værdi. Nu vil vi så finde b, for nu har vi både a'eren og y'eren. Så vi siger, at y-værdien, det var 4, er lige med 2 gange 4 plus b. Og vi isolerer b, og b vil så være minus 4. Og nu har vi både b og a og y, og så har vi alt det, der skal til. Så skriver vi, tangentens ligning vil derfor hedde, lad os sige, g af x er lige med 2x minus 4. Yes, og det var så alt.